første. Der er ballon med rut. Hej, børste. Bum! Sådan der. Oh, har du set, hvem der kommer der, børste? Rut. Hej, Rut. Hej, børste. Prøv at se, hvad jeg har. Det er en ballon. Den er flot. Hvad kan den? Den kan mange ting. Man kan for eksempel holde den sådan her, som jeg gør. Må jeg prøve? Må jeg holde den? Må jeg? Okay. Men så skal du være forsigtig. For balloner kan nemlig godt springe. Whee! Boing, boing. Børste, pas på Ruts ballon. Hvad kan den mere? Kan man spille bold med den? Det er nok ikke så godt. Whee! Jeg er lidt bange for, at den springer, så... Og jeg er virkelig glad for den. Boing! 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 Ej! Er det ikke sjovt, Rut? Jo, det er faktisk ret sjovt. Bum! Ja! Forsigtig, børste. Ui. Ballonen kan sprænge. Måske skal vi hellere lave noget andet. Nej, kom nu, Rut! Skyd! Det er sjovt! Ja, ui! Så, nu skyder jeg den afsted med mit hoved. Er du klar? Boing! Pas nu på dine pikkebørste. Nej. Pas på. Nej. Børste, min ballon. Du ødelagde den. Øv. Det var ikke så godt, børste. Hvordan kan du gøre det godt igen? Ja, Rut. Prøv at se, hvad jeg har. Hvad er det? Det er en... Sådan en... Prøv at mærke. Det er en rygkrasser. Er det ikke dejligt? Jo. Du må godt få den. Ej, må jeg? Tak, børste. Vil du ikke også prøve? Jo, det vil jeg gerne. Det var en god idé med den rygkrasser, børste. Den kilder. Lige præcis.